Monte Carlo på P3. Breaking news. Så er der for alvor breaking news, fordi for første gang, der er der et staldtip, der ikke er gået hjem, inden vi gik af. Inden vi er færdige med at sende, der er simpelthen Venus Williams blevet braget ud af Wimbledon. Nu ringer vi til Panum. Panum! Hej. Kære Jakob Panum, du er live i Monte Carlo, og tillykke, kære ven. Jo, tak. Du har simpelthen formået at tippe forkert, inden vi overhovedet nåede at blive færdige med programmet. Nej, det er ikke rigtigt. Venus har røget ud 6-1-6-3. Ej, det er fandme. Jeg synes, du skal have lov at komme med en ny. Nej, farvel. Panum. Det er ikke noget parkourkursus til mig. Det er et lille skridt for Jakob Panum, men et kæmpe skridt for sportsjournalistikken i al almindelighed her i DR. Hold da op, Panum. Der er matchfixing ind over det. Ja, der er fandme, ja. Det var fordi, hvor var det, hun var fra? Hun var fra Rusland. Ja, jo. Jamen, det er det ikke. Man har ikke en chance med Men hun har jo vundet. Nå, Panum, vi vil bare lige bringe dig sure. Vi var så stolte over, at vi kunne nå det inden 16.00. Ja, det er da også sejt, når det er live radio. Det er surt. Det er ærgerligt for mig. Held og lykke med de 2 andre kampe. Ja, det kan jo snart være ligegyldigt. Jeg får ikke det parkourkursus. Hej, Panum. Hej. Det er fandme også uheldigt. Bare. Kæft, det er smukt. Kæft, han har heller ikke en chance. Og han var ellers ret sikker i dag. Også og tennis, det var jo næsten mere ham end fodbold. Jamen, jeg elsker Panum. Han er en gave, der bliver ved med at give. Han får lov igen i morgen, tror jeg. Det er ikke uden grund. Han er den skarpeste kniv i skuffen op ved DR-sporten.